Hej og velkommen til en quick guide på, hvordan man køber den rigtige padle. I stedet for at købe katten i sækken og brænde sine penge af på noget crap. Det er nemt. Når du er nybegynder og kommer ind i butikken, så kan udvalget være stort. Du kan ende op med den forkerte padle, og det kan du gøre mange gange. Du kan også ende op med at gøre det igen. Du kan ende op med at gøre det igen. Det er en bommer. Det er spild af penge. Spild af tid for folk, der står i forretningen, selvom de måske tjener en lille smule penge på dem, eller bare spild af tid, for du vil gerne på vandet. Den første fejl, når du er nybegynder, det er, at du bruger dine penge på et board. Det ser fedt ud, at du forbinder det med surf og stand-up paddle, men det er vigtigere at bruge pengene på din padle, din første padle. Og her er et par tips til, hvordan du ikke kommer ud af butikken med den her. Brug dine første sparepenge på og køb en super god padel og køb så det lækre bræt bagefter. Køb for eksempel en justerbar padel fra NAS. Her kan du lege med længden, finde den rigtige længde, som er din personlige længde efter paddlestyle, om du er bølgesurfer eller racer eller downwinder eller hvad du nu har lyst til, før at du køber en padel, som du klipper og limer og spare nogle gram. Den her justerbar, den er altid helt vildt fed at have til familie og venner og som nødpadle, når du nu har købt din anden padle her til senere brug. Brug ca. 1000 kroner plus på padlen. Det er meget bedre end at bruge de samme penge på brættet. Det er bedre at have en bedre padle og et lidt dårligere bræt, end at have et super lækkert bræt og en skod padle. Så kig ud i Nautic Surf og Ski, snak med en sælger, hør om bladstørrelser og modeller og stivheder osv. Og kom hjem med det rigtige udstyr første gang, i stedet for. Det forkerte udstyr, ikke? Det er bare ikke fedt. 2016, solen skinner, sæsonen er i gang, og vi skal ud på vandet. Aloha.